starter med at slette browserdata på begge telefoner. For iPhone er meget enkelt. Det er inde i indstillinger, ryd cookies og data. Det her, det rydder ikke alt data. Det rydder for eksempel ikke DNS-oplysninger. Men ja, whatever. Indstillinger, slet oversigt, hvilket absolut ingen mening giver. Det skal lige sige, at begge telefoner er på min 100 megabit internetforbindelse, så de mangler ikke noget som helst. Og så prøver vi os med nogle hjemmesider. Pol.dk er en fin hjemmeside. Pol.dk 3210. iPhone var måske lidt hurtigere, men det var ikke meget. Så tager vi b.dk 3210. Interessant her er, at iPhone får en mobil version, og Nokia'en får en stationær version, en desktop version, fordi de åbenbart ikke understøtter Windows Phone. Så prøver vi en af mine sider. Frosat.dk. Og her der har vi så DNS-oplysningerne ikke virker. Det er det, fordi jeg lige har skiftet min server, og at indholdet selvfølgelig ligger på den gamle server. På den måde kan man se, at hverken iPhone eller Nokia sletter DNS-oplysninger, når man siger, at den skal slette alle oplysninger fra browseren. iPhone-kabler. iPhone-kabel.dk 3, 2, 1, nu. iPhone er måske en anelse hurtigere. En hjemmeside, der ligger på en meget langsom server. Det er også min hjemmeside. Det, det siger meget om responstiden. Hjemmesiden den har kontakt mange server, og serverne er meget langsomme. Så hvis en af de her telefoner kan opretholde flere forbindelser på en gang, i stedet for at kun kan opretholde én forbindelse på en gang, så har den en fordel. Ja, det var så Nokia'en. Det siger nok noget om, at Nokia'ens wifi-antenne er bedre. Og ja, jeg har lyst til sex.